Danmarks største hængebro af træ er nu en realitet ved Skjern. Den er bygget af flåde-eg, der er ca. 260 år gammelt. Træ, der gemmer på en ganske særlig historie. Selvom det er fredag sidst på eftermiddagen, er tømmerne stadig i gang. Jernet til broens skelet var forsinket. Broen er Danmarks første hængebro af træ, som en storebæltsbro i Skjern Å-format. Nu er jeg tømrer, og det er jo pind, at den er lavet mere eller mindre af. Så der er en vis charme ved at gå og lukke træet og i den stil her. Broen spænder 55 meter, pylonerne rager 8 meter op og er lavet af 260 år gamle egetræer, oprindeligt inddraget af kongen for at sikre træ til krigsskibe. Det er lidt med vand at gøre, det er jo maritimt det hele jo. Men der er meget krudt og kugler i det, og ikke noget der. Det håber jeg aldrig kommer. Broen har trukket nysgerrige til hver eneste dag, siden byggeriet gik i gang i påsken. Så skulle vi lige herned og kigge, og så ser vi, at jeg er fuld gang med at lave en bro. En træbro kunne hjælpe mig. Det er jo helt utroligt. Og fra i aften skulle det være muligt at gå tørskoet over. Tømmerne går ikke hjem, før hullet er lukket. Broen skal indvies om bare 14 dage. Så skal vi jo helst være færdige. Det kan ikke noget, vi går rundt og banker der, når miljøministeren og de spiller musik og sådan noget. Så det skal være færdigt, og det bliver den også nu her. Nu har John Balleby så sit eget håb for, hvad broen bliver brugt til, når maskinerne og ministermusikken igen er forstummet. Det vil passe mig rigtig godt, at der var en eller anden løsfisker, som stod her bag ved broen og fangede en laks, der har stået og gemt sig, inden den tog at gå igennem. Og så en fisk på en skjern og laks på en 15-20 kilo. Og så han stod og blev fotograferet op på broen. Det kunne være skønt. Den nye bro giver fodgængere og cyklister adgang til de store naturområder ved Skjern.